Hallo, Kiksemand her, og velkommen til den længe ventede video Mit Fyrværkeri 2017-2018. Jeg har været i Harald Nyborg og T. Hansen, og jeg har købt for ca. 1.100 kroner. Jeg kommer ikke til at fortælle, hvor meget der er af gram i hver af de forskellige ting, men til dem, der interesserer sig for det, så kommer der til at stå til sidst i videoen. Så yes. I kan lige hurtigt få et lille overblik her. Godt så. Ja, vi starter herover. Godt så. Det første vi har er en dybel raketsortiment med 9 raketter og 4 forskellige. Det havde jeg også sidste år, og det er et ret godt sortiment. Så vil jeg prøve noget nyt i år. De her flaskeraketter fra Harald Nyborg. Der er 2 slags i. 5 grønne og 5 røde. Og de er nogle, der giver et rimelig godt brag, har jeg hørt. Så har jeg købt et ækvator. Det var rigtig meningen, jeg skulle have haft de små thundershots for T. Hansen, men dem havde de ikke. Så tænkte jeg, at jeg bare ville købe et ækvator i stedet for. Så skulle jeg have sådan en flammeraket, så mange, fordi man kan lave rigtig mange sjove ting med de her små raketter. Men de var ikke med i kataloget, så jeg var bange for, at man ikke kunne få dem. Men det kunne man godt. Så var det meningen, at jeg skulle have et Stevens Klint. Men eftersom at T. Hansen har 20%, så var det billigere at købe det her. Og jeg har heller ikke prøvet det før, så det glæder mig rigtig meget til at prøve. Så har jeg købt, selvom at det er virkelig dyrt i år, men jeg synes, det var så godt, at det så mange sidste år, at jeg valgte at købe et Grand Cru XO 2 igen i år. Og ja, der er så 4 blå raketter og 4 grønne. Og så er der en masse fede små raketter. De er ikke særlig store, men der er nogle rigtig flotte effekter i. Og så er der 4 gode bomberør også. Så har jeg købt 8 pakker heksehyl. Heksehylen er jo ret dyre i år, men jeg synes faktisk, de er rigtig gode, dem her. Det er ikke med prop, men det er lidt ligesom dem for T. Hansen, der kommer sådan nogle stjerner ud af sådan noget. Men jeg kan lige prøve at åbne en af dem her. Og det er sådan her, de ser ud, og det er stadigvæk med 1 gram krudt. Så, yes. Og her er resten af Grand Cru XO med det lille romerlysbatteri. Og så er der et niskudsbatteri. Et til niskudsbatteri. Et firskudsbatteri. En stor fontæne. Og 2 mellemfontæner. Så har jeg købt et juniorsortiment, bare for at have en masse ting at gå og fyre af. Så ja, det kender I nok. Der er nogle romerlys. Der er 4 af de her springvandfontæner, som plejer at være de flotte, og så er der de lidt mere tamme ildsøjle. 4 snortop, 3 pakker groundbloomflowers, 5 store groundbloomflowers, 1 pakke jumping jacks, 2 pakker jordsol, store og små blitzlys. Så købte jeg 1 pakke mega blitz. Så har jeg nogle Jutao store heksehyl fra sidste år. Man kan desværre ikke få det så til mange år, men jeg ville ellers gerne have haft det, for det var virkelig fedt. Der kunne man få rigtig mange heksehyl for en billig pris. Så har jeg en halv pakke mini cracklings tilbage. Og nogle gamle heksehyl fra sidste år. Nogle restraketter fra sidste år også. Nogle fra de helt gamle og de nyere Stevens Klint. Og nogle fra Grand Cru XO 2. Og et fra Dybbøl. Og nogle glød- og gnistraketter. Så har jeg købt 6 pakker crackling balls, eller kun 3, fordi jeg havde 2 i forvejen, og så var der så 1 pakke med det her junior sortiment her, og de ligger lige hernede. Så har jeg købt 2 batterier, fordi jeg kan bedre lide raketter, så jeg købte bare sådan 2 små batterier. Det var meningen, jeg skulle have Falcon, men det var lidt nemmere bare lige at købe det her Nyborg, så min far han gav den ekstra 10, og det kostede. Men ja. Og så er der et nyt et fra T. Hansen, som der ikke var nogen video på, så jeg tænkte,
Ja, det vil jeg prøve. Det lød ret godt, at der er ret mange gram i forhold til det andet her. Og så er der min yndlingsfondershot, 30 mm fra T. Hansen. Og dem kan klare sig, og de kan klart anbefales, fordi de er virkelig flotte. Så yes. Så har jeg bare lige lidt forskelligt herover, lidt ligegyldigt. Ja, der er bare lige lidt partypoppers og sådan nogle ildpinde. Så er der nogle hjemmelavede glødepinde, som sådan set bare er avispapir. Ja. Og så er der røgbomber, lavet af bordtennisbold. Og der var jeg også lige ude og købe to pakker bordtennisbold. Og en batteriholder. Så det var sådan set alt, jeg havde. Så vi ses. Og der kommer lige, hvor meget gram der er i de vigtigste ting. Så, hej hej.